Hej folkens, så er vi tilbage igen. Ja, hvis I kan høre noget med siden af, så er det fordi, at min søster hun er i gang med at spille lidt eller andet. Og ja, så er det fordi, at jeg har ikke rigtig noget at lave her for tiden. Så hvis det var, at I måske kunne, hvis det var, at I måske kunne, hvis det var, at I måske kunne komme med nogle ting i kommentarerne om, hvad jeg måske kunne lave, fordi at jeg er sådan lidt helt blank. Det er sådan lidt GG. Men så jeg lige, der kom en eller anden frem her med noget bottleflip, en Lego. Det er sikkert et eller andet crap. Men i hvert fald, hvad vil I gerne se? Det vil jeg gerne vide. Eller hvad vil I gerne have, jeg skal lave? Og ja, det er sådan cirka det, fordi jeg har ikke rigtig noget at lave. Vi kan gå ind og spille lidt Splik, selvom jeg suck. Jeg kan lige prøve, så kan vi Spliks. Prøv at lige gå ind på. Ja, det er fordi jeg har været herinde før, så ved jeg det der. Men hvad skal jeg hedde? Jeg hedder bare... Ja, jeg hedder bare det der. Din mor. Og så trykker jeg join. Selvom jeg suck, så ja. Let's do this. Og nu tænker den kraftedeme, jeg magter det ikke. Det suger det. Hvorfor jeg havde de her reklamer her? Endelig. Ja, de suger det. Jeg ved ikke, hvordan man gør det her, men... Nej. What the fuck? Hvorfor gider den ikke noget? Jeg ved godt, det er en rigtig dårlig ting, jeg optager med, men... Jeg har ikke lige de rigtige ting nu her, for jeg er jo nybegynder. Så man kan ikke lige frem sige, at jeg er den bedste i det her. Hvordan er det, man styrer det her? How? What? Hvordan? What? Okay, det her det gider jeg sgu ikke. Gå tilbage hertil. Jeg plejer nogle gange at se What's Inside, så det kan vi lige prøve at se lidt af. Axel, hvor ligger han? Lige der, ikke så kigge ind. Ej, den er kassefesten der. Det er vel ikke, mand. Nej, de suger det. Du vil have, at jeg bliver ledet på en af patienterne. Jeg tænkte også godt. Kæft, de er utrolige til at være cute. De suger det. Men de kan What's up, guys? Welcome back. So, We're doing a video today. We get a lot of random stuff in the mail now that we have a PO box. So ja, det er det gider jeg kraftedeme ikke se. So he's out here playing football. All right, buddy. So we're gonna cut open this real life Pokeball. Kick that ball in last time. Real life? Oh yeah. All right, Pokemon ball. This thing is pretty cool. Take a look at it up close. Ej, de Push this suger button. det. The light turns on, and it makes that little noise, and then it flashes for a little bit. So it's pretty cool. Like, and it's What? solid. It's metal. Sounds like there's something in there though. Yeah, this is. Ja, det er alle dem, jeg har. Jeg kan godt lide dem her nu. Det suger det bare. Ej, jeg ved ikke, om I har set sådan noget her. Hvad fuck? Lag? Jeg kan ikke rulle ned. Hvad fuck sker der? Og nu er der en, der skriver på min telefon. Rip. Ja, det er bare en af mine venner. Rip. Hjælp mig, jeg er ensom. What? Den der kan vi se. Godt være... Ja, okay.
Det er da nok lidt upassende. Det er godt, at det står der også. Og det var lige en til besked, jeg ved ikke om du hører det, men jeg sætter den lige på lydløs, sådan der. Jeg har sådan en RIP-telefon, sådan en Samsung Galaxy 80 mini. Min mor slog mig i røven, og så faldt den ud af min lomme, og så smadrede den lige skærmen. Det er lidt RIP. Du kan se den der. Det er noget med Pokémon Go, det kan jeg godt lide sådan. Se hvad det er. Nej, det gider jeg ikke se. Nå, men i hvert fald, så må I gerne skrive i kommentarerne, om hvad I synes, jeg skal lave. Det er sådan set det, fordi jeg er ikke rigtig andet, jeg sådan har tid til. Jeg ved godt, at det er et dårligt program, men ja. Vær så og like den her video og abonner til min kanal, og så husk at skrive i kommentarerne, hvad I synes om og hvad I vil have. Og det var alt for den her gang. Så vi ses. Hej folkens.